Hej, piger og drenge. Velkommen tilbage til World War Z. Grunden til, at jeg starter sådan her, simpelthen fordi, at det var definitivt i hvert fald ikke planen, at jeg ville lave en mere. Men som I kan se, så spiller jeg sammen med nogen, der er meget, meget dygtig. Så er det cool. Så I like it. Nice. Som I kan se, så er jeg ved at få sat noget stød op og de automatisk skyder. Så jeg føler mig rimelig godt beskyttet her indtil videre. Jeg ordner mit her, de ordner deres derovre. Yes, man. Whoa! Jesus. Var det ikke bare lige pludselig gøre sådan der, man? What the heck? Are you coming? He's attracting others. Stop him. Ja, han er over ved dem, så jeg håber, de har styr på det. Oh, he got me. He definitely, i hvert fald, got me there. Well, det er nemlig tro, at de der, de bliver det med nemme skadet, før han hopper ned. Det er helt sikkert. Men ved du hvad? Alligevel er til nummer 10, ved du hvad? Det er sgu ikke helt dårligt, dog. That is not bad at all. Det er sgu helt fint. Det gør sgu ikke noget, dog. Men så bliver det definitivt i hvert fald bare sådan en lille hyggevideo. Det gør jo ikke noget, jo vel? Åh, du prøver at lokke dem over, så du kan få stød til dem. Det er sgu ret nice. Det var definitivt i hvert fald noget, jeg godt kunne finde på også. Det er helt sikkert. Pas du på de der store fyre, de er fucking stærke. Du må hellere gå i gang med at cut. Eller baseball bat, ja. Yeah. Are you kidding me? Kunne du engang finde ud af det? Woo, svæver over. Jeg forstår godt, at han definitivt i hvert fald står der. Fordi igen, han er godt beskyttet. Men jeg forstår ikke, hvorfor han ikke snupper den der, og så bare går i gang med at plukke, faktisk. Han ved, han er fucked. Hyggevideo. Det var ikke planlagt eller noget. Men ja. Det er helt fint. Hygge. Hejsa. Men ja.